Slip det, Romeo! Tving mig! Okay, det bad du selv om. Super Gekko muskler! Herre, du må hjælpe. Flot, men se så lige her. Jeg kalder det for Goldbank. Ikke fair! I har fået væltedelen med jer! Nej! Ikke min robot! Væltedelen! Ja! Hvem styrer natten? Det gjorde ondt. Jeg kunne ikke selv have udlagt byen bedre. Så er der pyjamas oprydning. Det der kan du godt glemme, natten igen. Uglebjerg! Nej! Her kommer Dylan-storm! Nej! Bum! Hvad? Vælte Dylan? En del af nattens pyjamas-patrulje. Den tager jeg! Tisk, tisk. Stakkels pyjamas-helte. Jeres nye medlem har overtaget det hele. Jeg tager gængerne, og I kan ikke stoppe mig! Nå ikke! Se her! Men jeg styrer stadig natten. Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.